Hallo i alle sammen, her vi kan ikke køre med en ny episode lige efter den. Tja, Niklas. Hvad? Sige hej. Hej. Sådan der. Og Niklas han har fået... Ja, nej, der står... Ej, gå nu væk i vold, for fanden, du har sgu ikke dig, jeg planer om. Ja, vil du stream? Vil du stream? Nej, tak. Altså, jeg har været, vil du stream? Stream? Nej. Okay. Og kan du se noget mere? Ja, jeg kan se, du har fået sådan en prik mere. Og lige bare sige, at det var sådan, det var sådan en prik, og så sådan en mærkelig streg. Ja. Silver Master Elite. Vi havde egentlig glemt at fortælle jer, hvorfor det egentlig er, at vi egentlig ikke optager så meget længere. Eller ikke optager så meget på et tidspunkt. Du bliver ikke magtet inden. Nej, det var bare sådan en spad. Nej. Vi gad bare ikke rigtigt. Altså, så bare sådan, Oliver, vil du spille det der? Næh, ikke så spille det der? Næh, vil du spille det der? Næh, vil du spille det der? Næh, altså, og så er det egentlig sådan, vil du spille det? Ja, ja, vil du spille det? Ja, ja. Åh, oh, fedt mand. 2 sekunder senere. Skal vi bare stoppe? Jo, du var sgu ret. Ja. Det var sådan lidt eller det. Altså, har du tænkt dig at søge? Næh. Og så har jeg så haft travlt i det sidste stykke tid, men alligevel spillet lidt med Niklas med det her. Så har jeg siddet og, hvad hedder det, spillet FIFA. Jeg bare sidder og åbner masser af dejlige team of the season. Ja, det har jeg faktisk. Min allerførste, den var sådan en halvrøv, men han passede godt med min anden halvrøv central midtbane, som ikke passer til nogen andre heller. Og lige en hacker. Så når jeg bare sætter dem sammen, så den er lige 10 kæmpe. Det er fedt, mand. Hold kæft, mand. Hvordan kan det være, at John er så hurtig? Jeg skal sgu optage noget ofte. Ja. Yeah. Og det er fordi du optager, så kommer du så hurtigt. Hold kæft mand, hvorfor kunne det ikke være en rigtig rundt, mand? Høvler? Fordi det er en bot, det der kunne høvle. Skider det ligeglade? Tror du, det er ligeglade, mand? Ja, for det er nemlig. Altså, ikke nok med, at det er bare en bot, ikke? Som jeg høvler helt seriøst på en måde. For jeg, når, hver eneste gang ham, der han løber frem, ikke? Så nakker jeg lige i hovedet, når de står omme bag, du ved, i bakken. Det er ikke fordi, de står og sigter på mig bare sådan. Og, au! Au, hold sød. Hvor er der i sig? Hvor er jeg gået der? Jeg er ikke langt til tilbage, Niklas. Tung våben! Hvad farve er det, du er? Okay, okay, Oliver han er gul, og jeg er orange. Hvad? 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 Jamen, jeg kan ikke høre dig, der var. Og der er du, hold i glas. Hvad? Hej Niklas. Hej. Hallo. Ja, hvad? Jeg kan høre. Altså, hallo lige bagefter. Hey, hacks. Nå, lad os få en Tech 9 frem, og så håbe på det bedste. Lad os få en P250 frem. Auton han har bomben. Så færdig til det der. Ja, det gør du ret i. Jamen altså, jeg er så enig med ham. Få bare lidt nogle shots. Det gik jeg faktisk alt sammen mod A, hvis du lige vil vide. Nej, B'en hedder det. B. Ej! Hvor er det hans håndgård? Hvor han havde også kun en pilsen. Skide spray. Åh, det var sygt. Åh, det var sygt ramt af James. I stedet for at holde øjne. Det er sygt, det er sygt. Dårligt af de andre, mand. Er det stadig bots? Nej. Hvorfor står Sabu i? Så er det ikke bots? Nej. Nej, det skulle da bare deres claim. Er du så overhovedet sikker på det andet, det var bots? Ja. Så næste gang jeg droppede det, der stod der altså deres navn. Nej, men der stod botfred. Det var ikke alle, der var bots, du dræbte. Bare roligt. Jeg skal så sige, så nu gør du mig helt forvirret. Okay. Der var en, der sagde, åh, jeg høvler dem jo ned, det var en bot. Så jeg bare tænkt. Det er så ikke den samme bot, men. Nej. We will defeat the enemy. Kom nu. Two B guys. Flashbang. Ej, hvor er de kedelige. Jeg kan også, de gider klare med os. Nej, det er det desværre godt. Jeg gider ikke bare lige løbe direkte. Vi går brød af.
Oh, that's good. Terrorists win. Woo! Yeah, it's my favorite. Uban Hassan. Uban Hassan. Oh, I'm gonna take mine. Oh, you had him for no handgun. Number one, this is key. Alright, I'm gonna take. Jeg har din håndgun, den der du elsker at bruge på CT. Det er sådan en flashbang. Ah. Top 7. Åh, jeg prøvede sådan en random shot. Ej, hvor er det nederen, man. Smoke! If you are smoke newcomer. Smoke newcomer? Nej, hvor smoke sniping combo. Nej. Ah, jeg rigged ham næsten med en tech, man. Nej, det var en tech, nej. Fuck, nu får vi høvel, man. Ej, Grouch, han er god. Grouch er vores første plads. Nej. One shot. Niklas, jeg ved godt, han er god, men er han god nok? Det tror jeg ikke, men altså, han er god. Det var mig, der døde det, Olli. Jeg har ikke engang bomben, jeg tror ikke, jeg har bomben. Han ved det godt. Syg granatskud, hvis der er ligget en der. Jeg er sikker på, at han ved det, for jeg er i tvivl. Han ved det godt. Syg granatkast, når du vælger. Det er første, jeg siger. Granatskud. Skud, kom nu. Same shit. Bra, teamleder. The time, just same. Han vil bare gerne skyde dem. Oh! Nice. Tag din gamle gun tilbage. En anden krig. Nej, grib bare væk. Jeg vil ikke have den. Jeg tager en AK. Så tager jeg noget udstyr. We must move. Godt der er der. Og de skal jo ikke også lade defusing kit. Hvad er det bare sjov, hva? Flashback! I'm throwing a flashback! God, jeg aner ikke noget om talen om, hvor mange der er hver side. Og det er ikke engang for sjov, jeg aner ikke noget om talen. Åh, hvor er jeg blæst her, men jeg er bare helt væk. Åh, bag. Ah, jeg så godt. Jeg havde ikke en chance. Jeg lød kun lige at vende mig om. Det er det. Åh, det er sygt. Det er meget, han er syg lige nu, man. Han har også bare to varme pølser sammen med Garuto. Gardus. Ja. Det bliver vores modstander, hvor jeg tænker sig at få nogle varme pølser. Det tror jeg ikke. De behøver de heller ikke, Olli. Let's go, my brothers! Hvad på mig? To B igen. Det var bare den, hvad hedder det? Byggedag lige nu, hvor jeg får hyggen her. Flashback! Afsted! Smuk, man! Flashen lige på sommer, man! Oh, fuck! Jeg tager ham og gemme sig, man! Fuck, jeg er chok, man! Jeg lige kaster en granat dernede. Okay, nu kommer han ikke derfra. Høvle han var lige i fjes. Ej, jeg stadig har skåret. Ikke i mig, bumsen. Hallo, Olli. Mm. Jeg står her stod skød med min håndgun, ikke om? Mm. Så lige pludselig så er der en eller anden, han løber bare ind på tunnelen, og så får han bare lige sådan en skud lige med ham. Go, go, go! Køber bare lige 50 granater, mand. Kom så, mand! Freebie! What the fuck? Stop den der. Nej, der er bare tre, der går B. Hvorfor fanden er der tre, der vil gå B?
Helt dumt. Åh, oh, hvor bliver jeg bare flashet der, mand. Jeg kan bare ikke se en skid. Må vi B, eller hvad? Jeg bliver bare flashet på gang på gang. Jeg tror, vi går A. Vi går bare det, vi har lyst. Sæt den. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Oh! Hvad var det? Flashback. Han ramte bare godt ham der. Grenade. Kom op. Kom op. Kom op, snapper. Der er lige hvad sige, er auger. Her er du. Årh. Ej, godt snipet, Gavgås. Sådan, mand! Hvor? De styrer ham der, vores anden ven, mand. Jeg var noob, jeg tød 5 gange uden den eneste kill. Prøv at kigge på min score. Ej, de skal da ikke. Ja, okay. Du er mest, jeg har fået 3 assist, jeg har fået 1. Det betyder, at jeg ramte 1 person 1 gang. So that we may be free. Vi tager ben, Niklas, men du skulle have tvivl. Okay, vores skal dø. Grav du, så døde vi sagt. Åh, oh, Niklas, vi har stadig mig. Og i hvert au. Mit hoved. Mange tak, når vi så er lige bare. Let's go, guys. Der tog jeg lige ansvaret, var hun. Jeg havde lige taget mig fra en anden gun, så... Bomb has been planted. Au! Terrorists win. Det andet hold stemmer om at overgive sig. Det er da meget lækkert. Det er skævt. Det er så meget, hvor jeg er på OB. Der er en anden, der livet, så de har en bottom. Fedt, man. Ja, vi vandt. Jeg gjorde det, man! Snoop, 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 snoop. Åh, oh, han fik en tech 9, men så, som var så smuk. Jamen, jeg er jaloux. Så er det fucking Gariku, what? 6 kill og 4 døde. Men det er lige meget, man kan bare få en, når man bare er heldig. Ja, yeah, oh but. Så jeg tænkte, det var grund af assisten eller sådan, han havde 4, men altså... Du var sgu da også tæt på 4 i hvert fald. Nå, det var vel det. Ja. Så vil vi sige tak, fordi I var med. Kort runde, men... Ja, det var kort runde, sindssygt, men det var fordi, jeg var for god, jo. Hvor mig? Hey, Hansen! Fuck er det? Hansi. Fuck er Hansi? Det er en anden, der er en af mine venner. Ja, hej Hansi. Nej, han kan ikke høre, så vi er godt. Nå, men vi vil i hvert fald sige tak, fordi jeg har set med Hansi. Han har lige fået et lille... hvad fuck hedder det? Halløj-agtige ting. Så vi vil bare sige farvel. Farvel. Okay.